Jeg kender det godt. Det Jacob. Det taler til YouTube. Nå. Hey, YouTube. Vi er for seje. Jeg er en lille kat, hjælp mig, jeg bliver far. Mød min ven, Herr Kat. Hej, jeg hedder Herr Kat, og jeg er født i Australien. Og nu er jeg langt væk fra, så jeg er ked af det. Jeg bor på Nørregade og sælger hash. Og det er det, jeg laver af. Men jeg ved ikke helt vildt, om det er surt, eller om det er. Så hej. Nu sure, fordi jeg ikke kan betale jeres penge. Hej, så jeg ved ikke lige, hvad det er. En blanding af noget underligt dyr. Og jeg har lidt dårligt, så jeg kan spille op. Ja, og jeg er Hugamakukinkan. Hukahakahokika. Hukikakuka. Hukikakuki. Hvad var det? Hvem har prøvet at spille? Det er så sygt! Jeg har lige fundet en start. Mød min ven. Ja, lotto. Ja, du var egentlig lotto i dag. Så det er lidt ærgerligt for mig, så jeg vil skyde på dig, fordi det var mine penge. Hej, jeg er en tud. Ja, jeg har købt i Australien. Og ja, jeg savner. Okay, han er født i Australien. Hej. Ja, jeg er bare sur hele tiden. Jeg er et grimt skelet. Åh, have en god dag. Ej.